Mit navn det er Javier. Jeg er front office manager herude på Scandic Glostrup. Grunden til, at vi startede med Zendesk, det er, fordi jeg oplevede, at vi havde egentlig større problemer med vores overleveringer og dele ud af vores info, det vi har fået at vide. Den rutine har ikke lige virket så optimalt, som den skulle. Så med det nye system, så har der været en vis positiv tilgang til det at sige, hey, nu skal vi begynde at bruge det mere. Det er lidt mere attraktivt, det har nogle features. Det gør, at man har mere lyst til at bruge det. Det er ikke et lukket system. Jeg kan sidde en lørdag eftermiddag derhjemme og logge på fra mobilen og se, okay, er der noget nyt relevant information, jeg skal vide. Hele strukturen og setup'et ved Zendesk, det er en måde, man nok også kan være proaktiv på. Jo mere vi har haft brugt det, jo bedre rustet er man til vagten. Og det er jo super fedt. Så det fik jeg så ikke sagt. Kører den stadig? Jeg har været særlig glad for, at ikke at have 1000 post-its på mit skrivebord, når jeg kommer fra arbejde. Og at jeg bare kan logge på Zendesk og så se, okay, der er noget relevant information, der kun er til mig. Det har hjulpet meget med at rydde mit skrivebord for post-its.